Hold kæft, mand. Hvad? Det er bare de her fjolser her, Dreddy og dem, vi prøver nye taktikker, krigstaktikker. Det må de da også gerne. Deres nye krigstaktikker, det er simpelthen at så tage en ATV'er, smide den op på en bil, altså bakke den op, og så unflip. What? Ja, de sidder simpelthen bare og leger. Så, der fløj jeg lige Dreddy en gang til. Og det har de så bedt Medic om at stå standby for i, jeg ved ikke hvor lang tid. Mens de står indpounder, der så er kørt. Nej. Der er ikke en skid standby. Hvad fanden skal de lade Medic stå for det? Det er faktisk en billede, der er i nu. Mhm. Kan du se Kings fødder? Du bliver ved med at lægge og skubbe ham op. Han bliver ved med at trække fødderne ned i hovedet på dig. Jeg kan sgu ikke finde det spil, han snakker om. Heroes and Generals. Ja, Så er jeg tilbage. jeg synes altså ikke, jeg kan finde det spil, han snakker om. Har de selv spillet? Og hvad må det være? Det er vel... Strategi, er det ikke strategi? Nej. Hvad er det så? Rollespil? Action? Krigsspil. Action. Prøv at søge efter det der. Når I ser Killer, han er ikke til stede. Nej. Det kan du også se, kan du ikke Killer? Nu kan jeg se. Det er så det kan mini, der døde der. Næsten. Le commissaire. Nå, 22 minutter, så er jeg klar. Okay. Det tager sin tid, kan jeg høre. Ja. Jeg ved ikke, hvad... Ham der, Tore Jensen, har han egentlig ikke været meget aktiv på det sidste? Jo, men han er med til det her. Indtil videre, der har vi, hvad? DK Mini, Dreddy, Pro Gamer og Thor Jensen. Hvad er han med til, siger du? Og lege, i stedet for at sådan set køre rundt. Nå, Hvad mener du med, de leger? jeg skal vise det bagefter. Er de ene som kom, som man laver ikke en ski, eller hvad? Yep. Prøv at bakke en ATV op, så... Hvad er der en bil? Og hvor mange er der på server? Der er rigtig mange på serveren. Der er nogle 30 på serveren med dem. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 civile. Og 1, 2, 3, 4, 5 cops på. Og 4 af dem står og leger.
Skal vi se, hvordan man får dem til at reagere? Men det har jeg lige gjort. Jeg har lige slået på mini ihjel. Det var ikke så meget det, jeg tænkte på. Jeg gør kun indtil de laver noget i stedet for. Bare en lille selv kan slå en ihjel udenfor, så vi bliver nødt til at lige hoppe ud og tage ham. Nej. Og så bagefter skulle Killers lige flyve mig ind over, hvor jeg så springer ud i et faldskærm med et selvmordsvåben på. Nej, jeg valgte bare lige at gøre det offentligt. Jeg er ikke lavet andet end at lege. Inden midt på serveren. Der er kun meget Babylon, der har åben admin tool lige nu, tror jeg. Vi behøver ikke være inde på serveren længere, men jeg behøver ikke være derinde med det admin tool. Nej, jeg er stadigvæk kender. Yep. Nu gør de ikke mere. Nu er 2 af dem kørt. Hvad skal... Hold op, det virkede. Jamen, hvad skrev du til dem? Kan du ikke se det i globen? Jeg sidder jo inde i spillet. Jamen det er da også i spillet, jeg har skrevet. Nå, men hvad har du skrevet herinde? Vi har brug for noget 18 men hjælper her. Vores helikopter kan ikke starte. Det er ikke det. Nej. Til alle cops. Så er det lejre time over. Ved godt hvem selv hvem. Ja. Ved godt selv hvem I er. Pro gamer. Ja, okay, fint. Det Og det bedste ved hele er, at jeg ikke engang indgame. nej, det ved jeg godt. Så de undrer sig nok lidt over, hvorfra. Altså selvfølgelig, du behøver bare komme op og sige det, men de sidder nok og tænker, hvor fanden kan han se, hvad vi laver ham? Nej, de kørte ud af byen. Faktisk. Og nu laver de faktisk noget. Så ja, det hjælp. Har der egentlig været snakket med